Hej, mit navn er Andreas, Og mit navn, det er Daniel. og sammen har vi skabt Grønne Top. Daniel, må jeg spørge dig, hvad gør du med det juletræ efter jul? Enten så smider jeg det på genbrug, eller så brænder jeg det. Okay, jeg laver faktisk mad ud af det, vidste du det? Mad? Ja. Seriøst? Men faktisk, altså bare så du ved det, så bliver der produceret omkring 15 millioner juletræer i Danmark alene. 2% af dem er økologiske juletræer, og faktisk en 8. del af dem bliver faktisk ikke engang solgt, og det er dem, vi arbejder med. Juletræer er ikke bare juletræer, det er faktisk fyldt med næring. Faktisk er der 3 gange lige så meget C-vitamin som en lime i juletræs nåle alene. Det vil sige altså, at der er omkring de her 172 mg C-vitaminer i, der både hjælper med dine knogler, også med dit led. Men først skal vi lige se ordentligt ud. Er du klar? Det ser meget bedre det her. Det må man sige. Mit navn, det er Daniel Winther Henrik. Til daglig, der går jeg på Jesper Buchs iværksætterakademi, hvor jeg brænder for iværksætteri. Specielt bæredygtig iværksætteri. Jeg har erfaring inden for juletræsbranchen, hvor min onkel har en juletræsspecial, hvor jeg har arbejdet der, og jeg har taget en masse dialoger med ham. I Grønne Top, der kommer jeg primært til at stå for den kreative side, og design og strategi, og økonomien og tal og så videre. Jeg hedder Andreas Kajtran. Jeg går på Roskilde Handelsskole til dagligt. Udover det, så elsker jeg at lave mad. Udover at jeg spiser det 3 gange om dagen, så har jeg haft erfaring siden jeg var 14 år i køkken. Jeg har arbejdet inden for Michelin-køkkener blandt andet, hvor de også går meget op i bæredygtighed og genbrug. Det jeg bidrager mest til her, er at kunne markedsføre produktet ordentligt, også kunne finde samarbejdspartnere, der giver mening for os og kunne hjælpe os i både form for sparring, men også feedback på produktet. Så er jeg med til at udvikle produktet i forhold til smag. Det Daniel og jeg har ambitioner for, at vi altid prøver at sige til hinanden, at vi prøver at gøre jorden bedre 1% hver eneste dag. En af vores produkter, vi arbejder meget på, er noget, der hedder røde grantræssalt. Det første vi gør, er at vi tager det her juletræ og plukker alle de modne grantræs nåle ud. Og så blender vi det, og så dehydrerer det. Vi dehydrerer det for at tage den bedre smag af, men også for at eliminere de bakterier, der kan være i dem i nålene, og så laver det om til salten. Efter det, så tager vi de nåle, der ikke kan blive brugt. Dem rører vi det så med, så den får den her røde smag. Udover det, hvis jeg skulle beskrive smagen, og det smag vi har fået feedback på i Roskilde Festival, så har vi fået feedback på, at det er mere sådan en kryddersalt med lidt surhed i. Og grunden til at jeg siger surhed, er fordi igen de her C-vitaminer, der er i, der gør den lidt syrlig. Hvis vi tager et eksempel på nogle restauranter i Danmark, så bruger de det også for eksempel erstatning som en citron. Og det er også vores mål med det her røde salt, at det både skal være sådan en røde oplevelse, men også sådan et surt og kryddersalt. Hos Grønne Top er vores mission at kunne minimere affald og erstatte konventionel juletræsproduktion med økologi i stedet for. Vi ved, at konventionelle juletræer, udover at der er fyldt med PFAS'er og ødelægger både biodiversiteten, så er det generelt bare dårligt for jorden, hvis jeg skulle se det som en enhed. Derfor er vores mål at kunne arbejde med økologiske juletræer. Hos Grønne Top, der går vi inden for økologi, vi går inden for sundhed, og vi går inden for tilgængelighed. Det betyder altså, at vores produkter kommer til at ligge i en prisrate, hvor alle har råd til at være med. De næste skridt for os bliver blandt andet sammen med D2 at kunne arbejde mere detaljeret i forhold til, hvad der er næringsindhold. Efter det har vi så planer sammen med Mindmovers og Altiders Juletræ at kunne sælge de her produkter til jul på julemarkeder. Gennem den her produktudviklingsfase har vi forskellige samarbejdspartnere i forhold til at få feedback på, som restauranter. En Michelin-restaurant i Aarhus, der hedder Domestic blandt andet. Og så i forhold til fermentering har vi en, der hedder Nina fra Nordic Fermentation, der også hjælper os i forhold til det. Men som vi siger i Grønne Top, først skal træet vises, siden skal det spises.